Okay, det vi skal kigge på her, det er, hvad man kan gøre for, at det lyder af lidt mere. Hvis man sidder, det er en D-akkord, jeg tager her, så kan man godt sidde bare sådan med, og køre med tommelfingeren, såkaldt strum. Det kalder man alt, hvor man bare slår nogle strenge an. Sådan, så det er lige meget, jeg bruger tomfingeren eller P, eller jeg bruger hele hånden. Ikke? Det lyder bare lidt blødere, hvis jeg bare bruger P. Og så kan man lave noget strumming. Og Mester Jacob, Mester Jacob, sover du, sover du, hører du af klokken, hører du af klokken, bim bam bum. Og så videre, så videre, så videre. Så har jeg talt om, at man kan bruge noget af noget lidt mere interessant teknik her, hvor man... Det er I, M, A på tredje, anden og første streng, altså I på tredje streng, M på anden strengen og A på første strengen. Og udover at man kan lave sådan noget fingerspil, sådan noget her, så kan man jo også tage og bruge alle tre, altså IMA, på en gang. Gør man det, så kan man gøre det, at man skiftevis bruger P til at tage en basstreng, og så laver den her. Lad os først i omgang prøve kun med, hvor det kun er fjerde strengen, der bliver slået an. Kun den, der bliver brugt som basstone, så vi altså siger... Sådan. Så kan man så lave det, der kaldes en vekselbas. En vekselbas. Hvor man skifter med bastonen, så man skiftevis tager 4. og 5. strengen. Nøjagtigt som til Bim Bam Bum med Mester Jacob. Samme princip. Ren Johnny Cash. Så. Det er også meget enkelt. Det er bare 5. strengen løs. Andet bånd. 4. bånd. Og så på løs 4. streng igen. Så det er helt enkelt. Det har med at gøre, ikke? Så kommer der noget her, der er en lille smule sværere, men som altså kan trænes op. Der er noget i det her, som godt kan drille, men det er altså en træningssag. Fordi hvis man nu gør det, at man første omgang, det er den første ting, man skal gøre, er at flytte, så man kun bruger de to lyseste strenge til, når man skal plukke. Og dem
flytter man så med fingrene, så man siger, så man altså siger I og M med dem. Eller du må også godt bruge M og A. Det er faktisk lige meget, fordi det, hvad du synes er rarest at gøre, det er, det må du selv om. Jeg synes, det er rarest at bruge I og M her. Godt. Ideen med at gøre det her, kan jeg lige fortælle, det er, at vi skal have førstefingeren ledig, for den skal vi bruge til noget andet lige om lidt. Men først kommer den rigtig svære at lede, og det er den, der kan drille. Det er nemlig, at vi skal have på femte strengen, at vi skal have fjerde fingeren op på fjerde bånd. Og så skal vi jo altså passe på, at den er så tilstrækkeligt rejst, så at den ikke begynder at dække over de to lyse toner. Og at vi samtidig får de to lyse toner, det fik jeg faktisk ikke helt nu. Man tænker, det lyder da mærkeligt, det der. Ja, men det er også en del af et løb, så derfor... Det lyder ikke godt i sig selv, hvis man sidder og siger... Det lyder ikke særlig godt, men... Og så bliver det lidt lettere igen, fordi så er det, vi skal bruge vores første finger, og den skal vi bruge i andet bånd på femte strengen. Og så løs. Så man får sådan en. A7, men man kan også bruge det her til nogle ting. Typisk til et forspil, så kan man sådan sige... over i kanon, fordi så går der rod i det. Men hvis man ikke synger den i kanon, så kan man gøre det. Og så kan det være ret fint til et forspil. Men helst tage lidt langsommere. Lidt svær, men det er en, du kan prøve at øve dig på, og der er ingen, der siger, hvor hurtigt du skal lære det, så det er sådan en, du kan tage en gang imellem, og så sidde og lege lidt mere, og så se, om det måske går lidt bedre, end sidst du prøvede, og på et eller andet tidspunkt, så lige pludselig er den der. Men lad os gå back to basics, fordi at det er så også noget, jeg lige vil sige, at hvis man sidder og skal spille noget, så er det bedre at lave noget, der er enkelt, og virker, end at prøve på et eller andet smart, som så ikke virker. Så altså, hvis man vil være på den sikre side, så altid tage den enkleste model. Hvis man gør noget, der er ligesom er trinet, eller flere trin måske over den helt enkle model, så skal man altså også kunne gøre det, så det virker ordentligt, og man skal være sikker i det. Hvis man ikke er sikker i det, så lyder det ikke godt. Så hellere lave noget, der er enklere, og fungerer. Så vi går simpelthen tilbage til ganske almindelig strum her. Og det er klart, det lyder ikke så meget i sig selv. Men det er godt at synge til, for eksempel. Og det vil sige, så når det er så enkelt, så skal man heller ikke sidde og tænke på, hov, gør jeg nu det rigtige, og får nu lige lavet det, jeg skulle her, og
Så kører den bare, og så kan man sidde Mester Jakob, Mester Jakob, eller ro, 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 din båd, eller Jens, i morgen er det August, så vil du da vel med på show, det vil du vel da vel også, det vil du vel da vel med, og æbler, appelsin og pøv, mynte, chokolade, tykke gummi, fylde, karamel og sodavand. Yeah. Og det behøver man egentlig ikke at tænke over, fordi det kører bare. Ganske almindelig god solid strum, det virker. Og hvis man så er to guitarister, der sidder sammen, så kan det faktisk godt blive interessant at høre på. Så behøver det slet ikke at være kedeligt og uinteressant. Forskellige ting. Når man så sådan bliver lidt bedre, så er det, at man kan begynde at lave de der mere. En anden en, der minder lidt om den, det er faktisk Mester Jakob tonerne, men hvor man ikke kører dem på, helt på samme måde, det er fire streng løs, fire streng andet bånd, fire streng fjerde bånd, tredje streng løs, tredje strengen andet bånd, og tredje strengen fjerde bånd. Og så bare tilbage igen. Tredje strengen andet bånd, tredje strengen løs, fjerde strengen fjerde bånd, fjerde strengen andet bånd, fjerde strengen løs. Okay, så skal man lige op og have den lede der. Femte strengen fjerde bånd. Så tilbage på fire strenge løs. Så at lege med en gang imellem, men skal du have noget, der virker, så brug strum eller plukker vekselbas. Det virker.